Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et afsnit inde for Freakyville Prison. Det her, det er episode 17, så velkommen til. Ja, der skal spændende ting i den her episode, fordi jeg har nemlig lovet jer at ranke op. Og det er min sandten også det, vi kommer til. Lige nu står jeg i spawn med 2,16 millioner. Og lad mig lige se, jeg har jo, jeg ved ikke om I ved det. Jeg har sagt lidt om det, men jeg har simpelthen været hjemme hos trierne. Og ikke bare herinde i cellen selvfølgelig. Jeg har været hjemme hos dem, altså hjemme og besøge dem. Jeg har været derhjemme i 3 dage. Jeg kom hjem her i dag, nu hvor jeg optager det her, men det er nok ikke nu, hvor den kommer ud. Dagen før nytårsaften kom jeg hjem den 30. Så i morgen så er det nytårsaften. Og ja, jeg har simpelthen været hjemme hos dem, og det har været super super hyggeligt. Og vi har faktisk fået livestreamet en masse. Vi har også fået optaget lidt. Og de har nemlig, jeg regner med, at deres episode den er kommet ud, når jeg står og optager det her. Eller ikke når jeg står og optager, men når det kommer ud på YouTube, det her, som jeg står og siger lige nu. Jeg regner med, at de har lagt det op, men jeg siger stadigvæk ikke noget. Der skete i hvert fald, eller jeg lavede i hvert fald noget på jeg tror det var Emils computer. Jeg kan ikke huske det. Men ja. Sådan så at han fik rigtig rigtig mange penge. Og de er altså begge to oppe. Jeg ved Mikkel han er på 1,8 millioner. Og Emil han er vist på 1,4 eller 5 millioner. Så de mangler ikke særlig meget. I aften skal de oversælge det her. Jeg har lovet at hjælpe dem med det. Så det bliver rigtig rigtig godt. Og så regner jeg med at vi skal til at ringe op alle tre. Og så kan vi komme op i A. Og så bliver det vildt fedt. Så ja. De mangler ikke rigtig mere brød. De skal bare lige have solgt det her. Og de er rigtig rigtig dårlige. De er kendt for at være dårlige til at sælge brød, har jeg erfaret. Så ja. Jeg havde på et tidspunkt givet dem 10 stacks brød. Det mistede de. Og jeg har også givet dem lidt ekstra på et andet tidspunkt. Som de nok også har mistet. Men de har faktisk fået tjent en masse penge de dage hvor jeg har været hjulpet dem. Så det er rigtig godt. Udover det, så da jeg var hjemme hos dem, så har jeg simpelthen fået sådan et mikrofonstativ. Så min mikrofon, den hænger nu på et stativ. Det vil sige, at den kan hænge meget, meget tættere på, hvor jeg snakker. Plus, at den kan være længere væk fra mit tastatur. Sådan så at, ja, så lyden den skulle være meget bedre lige nu. Jeg håber, at I synes, den er bedre. Det synes jeg nemlig. Jeg har nemlig lavet en masse tests og så videre. Og det er også rigtig dejligt at have sådan et stativ, så den ikke står sådan på bordet og fylder og er i vejen. Så lige nu, hvis jeg lige pludselig ikke har lyst til at snakke lige nu, så kan jeg bare tage mikrofonstativet og bare skubbe langt op i luften. Og så kan den bare være deroppe. Og så har jeg masser af plads til hvis jeg skal sidde og spille CSGO, eller jeg skal skrive hurtigt, eller jeg skal lave et eller andet. Jeg kan nemlig ikke se så meget af tastaturet, når der hænger sådan en kæmpe arm ind over med en mikrofon på. Så hvis jeg skal skrive rigtig, rigtig meget sådan en lang roman eller sådan noget til en eller anden person, jeg ved det ikke, et eller andet, I ved det, hvad jeg mener. Hvis jeg skal skrive rigtig, rigtig meget, så er det dejligt ikke, at der står sådan en kæmpe klump stativ med mikrofon bum oven på bordet. Så er det bedre, at der hænger sådan en arm ude fra siden af med en mikrofon på. Nu har jeg snakket rigtig meget om den. Nu skal jeg vise jer den her kiste her, fordi at, ja, vi spurgte nemlig Mr. GameTop om noget i går. Fordi at trierne, de synes nemlig, det kunne være rigtig, rigtig sjovt, hvis vi lige fik nakket en vagt, inden vi kom op i A. Men vi prøvede, og vi prøvede, og vi prøvede. Lykkedes det? Nej. Så, vi har mistet rigtig, rigtig mange diamonds. Hvad har jeg tilbage? Jeg har 41 hedder det så. 41 tilbage. Jeg har kun det her. Okay, det er alligevel en del. Men jeg havde altså fået sådan Enchanted Sharpness 2 Diamonds hver, og jeg har nogle buer også og sådan lidt. Hvorfor ligger den derinde? Det er fandme mærkeligt. Sådan der. Sådan der. Men det gik ikke særlig godt. Og de havde fået 4 potions af Freak til at man kan sådan, det er noget Regen Potion, som hjælper rigtig, rigtig meget. Og som gør det lidt nemmere. Så jeg spurgte Mr. GameTop. Og jeg har også fået nogle potions. Det er nogle regen potions og så en masse mælk, som er rigtig spændende. Så det har jeg fået. Hihi. Det er da dejligt. Men om de hjælper mod at nakke en vagt, det synes jeg ikke. Jeg er rigtig dårlig til det. Så
Det går ikke så skide hammerne godt, må jeg ærligt indrømme, desværre. Yes. Men der er egentlig ikke rigtig så meget at lave her i B for mig. Det er derfor, at jeg ikke har optaget særlig meget prison. Jeg går egentlig bare og hjælper trierne lidt herinde. Så det er egentlig derfor, at jeg ikke rigtig har fået optaget så meget. Så ja, jeg tænker, at det her klip, det har varet rigtig, rigtig lang tid. Så jeg tænker, at, at vi skal prøve at få hjulpet trierne lidt. Og så i aften, så kan vi lige se på, hvad der er sket, og hvordan det er gået for dem og for mig. Og om vi måske kan ranke op i dag. Det bliver spørgsmålet, om vi kan det, eller om vi lige skal vente til i morgen tidlig nytårsaften. Yes, så må jeg bare stå lidt tidligt op. Det gør ikke så meget. Hehe. Vi skal bare lige prøve at hjælpe dem lidt i dag. Så jeg gør mit bedste, og så må vi se lige om lidt. Godt så, velkommen tilbage. Jeg står her ude foran min celle, og der er kaos, vil jeg nu sige. Der er nogle vagter, der løber rundt og slår på alle, som kommer tæt på mig. Og det er det for sindssygt. I triernes video, hvis I har set den, den er nok også kommet ud her om lidt. Jeg ved ikke, om den er ude, som sagt. Men i triernes video, der er der simpelthen også klip, hvor vi render rundt og slagter 5 vagter på samme tid. Så gå ind og se den. Den er, måske er den ude nu, måske er den ikke. Men den kommer i hvert fald til at være awesome. Så ja, jeg kan lige hurtigt løbe herind, fordi at... Det er der ikke noget, der hedder. Der er ikke noget, der hedder fordi at. Det hedder fordi. Fordi de har simpelthen skaffet noget mere brød. Og de har rigtig, rigtig mange penge nu. Så ja, de er altså også klar til at ranke op. Problemet er bare, i dag er det nytårsaften. Og der er rigtig mange, der ikke har tid til noget. Så jeg har snakket lidt med Salnex oppe i A fra Festdamen og Matt. Deres VIP cell. Og Salnix, hun vil gerne tage imod mig. Og GameTop, han er måske også på til at de står klar deroppe. Så jeg ikke står helt mutters alene deroppe. Så ja, nu må vi se, hvordan det går i A. Vi skal i hvert fald til at ranke op. Så jeg får lige hurtigt færdiggjort alle mine kister. Og jeg får lige hurtigt gjort det helt klart og sagt farvel til det hele. Og så løber vi altså ellers bare derover. Okay, så vi er nu klar. Vi står i spawn, vi har smidt alle tingene, og jeg tænker, at vi skal til at ranke op. Og alle står klar, og ja, det her det bliver awesome. Folk er foran skiltet, vi har 2 millioner, og jeg har givet noget brød til trierne. Men spørgsmålet er, om vi kan ranke op. Vi prøver at ramme skiltet. Folk står og hopper foran det. Rip. Kan vi ramme den? Ja, vi rankede op. Okay, så. Der det er af. Okay. Jeg har 10 dollars. Og jeg skal lige have taget mit kadopaket konge. Hvem er det? Så hvad? Her har vi det. Hvor? Judas. Hej, Salnix. Hvad? Hej. Hej med dig. Det var da pudsigt, jeg lige skulle møde dig. Ja, det var da helt tilfældigt. Nej, her er du kommet op i A. Ja, jeg er kommet op i A. Og jeg er ret forvirret lige nu. Hvad er det her? Hvordan kommer man videre? Jamen det er jo spawn det her, og herinde, der har vi med kemistshoppen. Okay, der var et lidt mærkeligt cut, det må være, fordi at forbindelsen, den lige røg, da jeg skiftede mellem de to ranks. Og så nu er den i hvert fald tilbage, så det var lidt mærkeligt, men nu er vi her tilbage. Og hvad var det, du var ved at sige omkring med kemistshop? Og... Det er sådan, at herinde, der er med kemistshoppen. Det er jo, ja. Det er sådan, de fleste heroppe i A, de er med kemist. Næsten alle heroppe i hvert fald. Okay. Og der, som du kan se her, så er der lidt forskelligt. Der er fisk heroppe. Oh. Og det er simpelthen fordi, at der er en fiskedam. Det kommer vi til senere. Men ja, der er nogle nye ting heroppe og sådan noget. Og hey, vent, jeg kan se, der er sådan et her med et kemiskilt her. Og det er bare ja. Det samme som i B. Ja, der, du får bare lidt flere kyllinger og sådan noget. Ja, det kan jeg se. Okay. Men ja, heroppe, der er Netherward også ulovlig. Det er ikke så godt, men jeg tænker, at skal vi ikke smutte ned i min celle, så kan vi lige få skaffet os nogle ting og sådan noget. Ejner med du ikke. Hvad er det her? Ja, det er den almindelige shop. Nå, okay. Så hvor blev du af? Du var der. Jeg er her. Hvad er det her? Nå, det er nogle... Okay, så der er også en skraldespand. Ja, ja. Nå. Der er en masse portaler heroppe, men der er nok lidt flere nede i B. Øhm,
hvis vi går den her vej igennem den her. Nu skal vi se. Nu skal vi lige være lidt hurtige, så til venstre med det samme. Okay. Yes. Og så åbner jeg lige døren. Hvor er jeg henne? Så, kom vi ind. Jeg der kommer en med. Skal vi slå ham? Jeg nakker ham. First kill. Yes. Pissegodt. Sådan. Hvis vi lige går hernede, når det er her, vi har vores opbevaring og sådan noget. Så, yes, yes. Rigtig godt. Nu skal jeg lige se. Har du mad og sådan noget? Fordi ja, ja, der var en masse, der har droppet noget, nogle ting til mig, i hvert fald. Nå, okay. Helt i orden. Men jeg har ikke rigtig noget armor. Jeg fik noget jord. Jeg ved ikke, om jeg har brug for noget. Nej, jeg tror, vi har nok. Ja, det men, kan jeg da se. Du kan få noget læderarmor. Jeg har en masse farvet her. Nej, hvor fint. Og sådan et fint rødt sæt. Værsgo. Og man kan få rød farve? Ja, man kan få rød og orange heroppe. Jeg tager lige det orange sæt. Nej, hvor fancy. Det er sådan, du kan plukke blomster. Så nå, okay. Rigtig fedt. Ej, det er da hyggeligt, det her. Ja, det er pisse hyggeligt. Det er heroppe, at... eller det her, vi bor. Jeg bor her sammen med festaben og så med... Ja, det kan jeg se. Med Matt. Vi står her ved sådan en freak. Vi er rigtig fæne. Ej, hvor hyggeligt. Ja, så det er pisse godt. Hvad er der herinde? Og er det et badeværelse? Ja, ja. Der plejede at være sådan et billede foran, så det var sådan lidt skjult, men det faldt ligesom lidt af efterhånden. Nå. Så jeg tror lige, putter lige nogle af de her ting i. Og så kan vi egentlig løbe ud igen. Jeg tror lige, vi tager nogle svær også. Jeg skal lige se, om jeg faktisk har nogle. Kan vi have nogle med? Man kan også enchant heroppe, ikke? Nå. Wow. Okay. Så der er en del flere ting heroppe. Så skal vi smutte herop? Ja, hvad er det heroppe? Jamen, det er og også det bare er ud til os. Okay. Ja, bare den anden side. Jeg kan ikke lukke døren for dig. Nej, det gør jeg bare lige. Men hvis vi smutter op, jeg tænker, at det vigtigste, vi skal have vist, det er, der er sådan et stort stykke heroppe af. Ja. Her ligger alle de almindelige celler. De er ikke særlig store, de er sådan... Nej, det kan jeg se. Meget mindre end medkemmecellerne. Så det er virkelig en fordel at have medkemmest heroppe. Ellers så får man i hvert fald aldrig de der 10 millioner, det kræver. Ja. Så... Men ja, her har vi, der bor den mandige eller værtsinger. Okay, der er en her. Og så er der safe zone her? Ja, der er der. Ja, her er der safe zone. Okay. Hernede, der er der sådan en dam, og så herovre så står Bob Marley her. Åh, der har vi ham. Ja, ja. Så det er jo fantastisk. Men hvis vi løber videre her rundt omkring, altså herinde i midten, det der inde vagtstuen er, og så helt inde i midten, der er der PvP-minen. Og du kan altså finde diamonds i PvP-minen, altså der er sådan lidt flere end der er i B. Og så der er PvP her? Ja, nu skal vi... Der er også Soul Sand her, til, hvis du vil vokse Nether Ward. Og der kommer en der. Super. Godt. Men hvis vi går videre her, så er der en træfarm. Og som du kan se her, så er det lidt mere luksuriøst, end det er i B. Der er Så... Wow. Og det her, du kan plukke plukke blomster. Man skal lige lidt længere ind i mine. Men, og så hvis du kommer med herind. Så står der ham her mand hernede. Det er ham, der sælger Nether Ward. Nej. Shift klikker, så kan du vist købe Nether Ward og Soul Sand. Ja. Så det er jo smart nok. Så kan man, man kan ikke... Væk. Man kunne plukke blomster her på et tidspunkt i hvert fald. Jeg ved ikke, om man kan længere. Men det er smart nok. Herover, det er det. Ja. Ja, herover, der ligger de almindelige miner. De er lidt mindre end dem i B, men til gengæld er de meget dybere. Så hvis vi går her ind til Mad Chemist, så kan vi se, der allerede er... Og sådan der. Okay. Så kan... Jeg sidder fast. Ja. Og det er så lidt liv. Men der er allerede noget lapis og noget jern her i starten af minen. Ej, hvor godt. Så og der er ikke PvP her? Nej, der er der ikke. Nej, det er der ikke. Så ja, det er sådan, hvad skal man sige, basic. Så er der, altså der er en ting med black market heroppe. Det er ikke ligesom det er i C og i B-blokken. Det er kun åbent sådan 5 minutter hver 20. minut. Men det skal jeg nok lige vise dig. Men her, der kan du altså købe fiskestanger, så kan du fiske. Og det er også sådan, at man kan få sådan rigtig OP en chance ja. At fiske. Vi har sådan selv fået nogle flamebuer og sådan nogle ting. Så hold da kæft.
Man skal sådan, man skal passe på, der er nogle ret OP guys heroppe. Okay. Hvis vi lige går herover i hjørnet, så står der nemlig også en villager heroppe. Det er, for at købe drugs her i A, så skal man bytte det, eller købe det hos villagers. Så herover der står Charlie, han sælger sugarcane. Oh, okay. Så ja, det er smart nok. Det er da rigtig smart. Mm. Og her der kan du så sælge de ting, du fanger. Der er sådan lidt lillipads og sådan noget. Men det er en fordel at gemme lillipads, fordi så bruger man den ofte ind i sin celle til sådan at dekorere mere på det vand, man har og sådan noget. Okay. Så. Ja. Yeah. Jamen, der er meget mere frit og åbent herude, det der. Ja, det er jo. Det er en kæmpe opgradering, man lige har fået for 2 millioner. Ja, det er det i hvert fald. Men det er herinde, at det kommende friheden måske er. Man ved det ikke rigtigt. Der er ikke rigtig nogen, der ved det. Nogen har set det, nogen har ikke. Ja. Men ellers så kan man egentlig bare stå her og kigge på den der betonmur. Så. Men ja, heroppe, der er det ikke det samme, når man køber poletter. Poletter er en. Og hvor blev du af? Jeg løb videre, men nu sidder jeg ligesom fast, nu lægger jeg lidt. Jeg løb videre. Jeg er bagved dig. Nå, ja. Har fundet dig. Det er ikke det samme her med poletter heroppe i A. Okay. Fordi A, der koster de en del mere. Lad os bare sige det sådan. Nå, man kan løbe hernede. Ja. Man kan næsten løbe ud af fængslet, men det er lidt snud for, fordi man kan ikke helt alligevel. Men her står også pigen. Og hvis du... ja. Hvis du højreklikker på hende, så kan du se, hvor dyre poletterne er. Wow. Okay. Ja. Så det er lidt... ellers så kan du få dem i Kenopia og Katkonge. Ja. Det er klart en fordel i hvert fald. Og heroppe, der kan man jo vinde partikler. Jeg ved ikke, om du kan se dem, men rundt omkring mig, der er der sådan nogle... Jo, det kan jeg godt se. Redstone-partikler. Ja, dem har jeg vundet over i danske spil. Okay. I virkeligheden så er danske spil lukket heroppe. Det er sådan en lukket afdeling, men der er nogen, der har brudt ind om bagved. Så man kan alligevel komme derind og spille på de der... Ja. Så... Ja... Yeah. Men hvis vi står her, jeg ved ikke, om du har adgang til kafeteriet i A, eller... Det tror jeg ikke. Nu kan jeg lige se, om jeg kan gå herned. Prøv at se, om du kan komme igennem. Jo. Kunne du det? Ja. Fantastisk. Jeg lægger lige en smule, så du står... Ja, det gør jeg også. Nej, jeg kan ikke komme derned. Nå, okay. Fair nok. Men hernede, der kan man altså hente cigaretter og sådan noget, og det skal I nok få låst op for på et tidspunkt. Men... altså, det eneste, der sådan lige ligger herover sådan lige nu, det er det Saki og Kovetes celle der. Den der rigtige luksuscelle, som Brian vist også var inde i på et tidspunkt. Ja, det har jeg også hørt lidt om. Men jeg tror ikke, han bor der længere. Han er vist blevet flyttet. Ja. Men så tænker jeg lige, vi går over til den anden side igen, fordi det der er det mest spændende der. Den her vej, den er black, der er black market nemlig. Og det er sådan, jeg ved faktisk ikke, om det er åbent nu. Jeg kan aldrig gennemskue, om det er åbent om dagen, eller om det er åbent om natten. Så, men det ligger herovre af. Ja, så til højre eller sådan noget, jeg har hørt noget om, ind i en væg. Ja, det er rigtigt. Nu kan jeg se her, jeg tæller altid cellerækkerne. Som du kan se her, der er den første cellerække her, og så er nummer to. Og så der er også lys her. Ja, der er også, og der er åbent nu. Ja, det er black market, så vi kan godt lige... Hvad hvis den lukker, mens man er dernede? Jamen, så er man fanget i 20 minutter, eller så må man slash spawn eller suicide. Er der pvp hernede? Ja, det er der. Så man skal være ret hurtig. Men Shift-click. Åh, okay. Så vi skal hvad hvis man løber videre ind? Det kan man ikke. Nå, det kan jeg simpelthen ikke. Okay. Så, eller lige skynde dig op igen, inden det lukker. Ej, det var heldigt, at det lige var åbent, så kunne jeg lige vise det. Ja. Bum. Sådan der. Herovre, der ligger Danske Spils lukket afdeling. Og her om bagved, der kan man altså komme ind. Og der står en og camper. Skal vi så væk nu? Ja, det skal vi. Øj. Okay, jeg løb den anden vej om. Jamen, jeg kommer herover. Så. Der står ret ofte nogen og camper. Ja, han kommer efter os. Og så ligger der de gamle med et kæmpesteller dernede. Jeg løber lige hurtigt over til ham her vagtbotten her. Hallo, med dig. Godt. Ja, jeg fik lige et hit på ham. Men ja, de gamle med et kæmpesteller, de ligger dernede. Og det er det så spawn. Okay. Det var der, vi boede før i tiden. Men der efterhånden kommet rigtig, rigtig mange til A. Men det var sådan lige basics her i A, tror jeg. Så, jamen, det ser da meget spændende ud. Ja, ja. Vi kan lige prøve at smutte tilbage til cellen, og så kan vi tage nogle poletter og se, om vi kan få brugt nogle over i danske spil. Ja, det kunne være hyggeligt. Er der pvp inde i danske spil? Ja, det er der. Så du... Okay. Men jeg tror, der kommer en. Ah. Jeg fik ham. Du må hellere lige lukke døren. Sådan. Det er ikke sikkert, at vi overlever på vej derover, men det kan vi altid prøve.
Ja, det Så kan hvis man. vi tager... Jamen, jeg har også snakket lidt med Freak, og han har tænkt sig at gøre en lille celle klar til mig og trierne. Så, Det lyder rigtig så jeg godt. må bare løbe rundt og skaffe lidt penge imens. Og så Ja. må vi... Nu skulle jeg nok have taget noget brød med, fordi så kunne vi have... altså, du har jo ikke nogen celle lige nu, men når I engang sådan får en celle og sådan noget, så kan I godt få noget brød til at starte op med og sådan noget. Ej, hvor fedt. Så... Yes, Ja. Der står nogen udenfor. Ja, det er ham, der er en stor camper. Men jeg tror, vi lige... Jeg kan stadig ikke lukke døren. Så. Men hvis vi lige løber op og prøver at bruge de her poletter, så, så tror jeg, at vi bliver nødt til at, at slutte snart. Så, okay. Okay, hvis vi bare løber ham bagved, så kan du bruge din først, og så... Jamen, der kommer en efter dig. Er der en lige efter mig, eller hvad? Nej, han er bakket tilbage. Nej, der kommer nogen. Ja, jeg tror, det er noget med, at når man først har kørt den, så kan de ikke slå en ihjel. Åh, han har et godt svær, ham der. Han løb videre. Okay, jeg prøver at køre en. Ja, så... Ej, nu dør jeg. Nu dør jeg. Nu dør jeg. Jeg fik en partikel. Fedt, så jeg kan du fik en lavapartikel. Øj, så. Nå, okay. Ups, der kommer okay, nogen der kommer nu. En der. Jeg tror, han beskytter os. Fair nok. Så kan du bruge din guld på lidt herovre, så står jeg lige her. Og okay, jeg prøver. Hold øje. Uha. Hvad kan man vinde? Hvad er det bedste, man kan vinde her? Det er jackpot. Den kan man ikke vinde i guld på lidt, tror jeg nok. Okay, jeg vil ikke... kan man ikke shift-klik? Jo, der. Så kan du se, hvad for noget nej, du der er ikke jackpot her. Der er max 15.000. Ja. Okay, hvad har du kørt din, eller hvad? Wow, kan man få en ingenting? Åh, oh, shit. Kan man få ingenting? Der er sådan en redstone-blok. Ja, men det gik jo ikke så godt derovre ved det jackpot. Vi blev lidt nakket. Jeg tænker bare, at jeg vil tjene lidt flere penge, og så vil vi sige tak til Astrid for at have hjulpet os lidt her i starten. Så du skal selv i hvert fald tak. Have stor tak. Så må vi lige vente til i morgen, hvor trierne de kommer herop, og så må vi tage godt imod dem. Og så må vi se, om vi kan få en celle, eller hvad vi kan. Vi skal i hvert fald lidt videre, end bare lige være her i spawn og løbe rundt og blive slagtet hele tiden. Så ja, vi ser videre på det i morgen, så vi ses i morgen. Det var så rundvisningen fra Astrid. Der vil selvfølgelig være link til hende ned i beskrivelsen. Og der vil samt også være en IP til den her server, så I kan komme ind og spille med. Og nu, inden vi lige runder videoen af, skal jeg vise jer noget vildt. Fordi at trierne, de er nemlig også rykket herop. I kan se på deres egen video, altså når de rykker op, den kommer nok snart ud. Jeg tror ikke, den er kommet ud endnu. De har nemlig lige uploadet videoen med, at de skaffer penge og snakker lidt om at jeg har været hjemme hos dem osv. Så den har de lige uploadet. Så den næste video, de uploader, der ranker de simpelthen herop i A sammen med mig. Eller de kommer op, og så rundt, så viser jeg dem lidt rundt. Så den video, den kan jeg glæde jer til fra deres side af, for der er jeg nemlig lidt med. Det, som jeg gerne vil vise jer herindefra, det er... glæder jeg. Kig her ned i chatten. I kan se Mikkel, der står YouTuber foran. Det gør det også ved mig. Vi har fået YouTuber-rank. Alle tre. Mikkel, Emil og mig. Så yes, vi har alle sammen fået for YouTuber-rank. Og det er super, super fedt. Freak, han har planer om at give os det inde på alle serverne. Det vil sige også inde på Faction, inde på Towny og alle de andre server. Så det er jo rigtig, rigtig dejligt. Det man kan med YouTuber-rank, det er, at vi rent faktisk har mulighed for at skrive /ignore, hvis... hvis folk de spammer, eller hvis de er irriterende. Så skulle jeg vist mene, at han skal... to sekunder, vi slukker lige for min telefon. Det er altid lige en god ting at gøre, inden man starter en optagning eller optagelse. Men det har jeg lige glemt. Sådan kan det jo gå. Men i hvert fald, så kan I se, at... nu skal jeg lige hurtigt prøve at vise jer lidt rundt her. I ved jo, at... der er YouTuber-celler hele vejen rundt om. Nu kommer der lige en vagt, man gør han ikke? Nej. Nå, I ved jo, at der er YouTuber-celler hele vejen rundt om her. Okay, vi skal lige rundt om ham der. Au. Der er YouTuber-celler der bor Værsinger. Og wow, ham her, han er hurtig. Og så er der også derovre, der er også YouTuber-celler. Okay, ro på, drenge. Ro på.
Det er altså ikke, fordi jeg har det vildeste gear. Og hvad laver Thorspil? Hvorfor banner han ikke nogen af dem? Eller jailer dem? Hvad laver han? De har lige slået mig jo. Nå. Men I ved, Værsinger og DME bor derinde. Derinde der bor Saki og Kova. Og jeg skulle mene, at... Ja, det er her, ikke? Jo, det er Saki og Kova selv. Og... nu skal jeg lige lede. Jeg ved også, Brian og Molle, de også har en. Men mig og trierne, vi får simpelthen en... en celle lige her, så den skal Freak til at bygge. Og ja, det bliver dejligt. Så vi får den om nogle dage, regner vi med. Det har jo lige været nytår, så ja, der er nogen, der har lidt tømmermænd. Kan man godt sige. Men ja, han skal i hvert fald i gang med at bygge den celle, har han snakket om. Og så tænker jeg, at vi skal til at afrunde den her episode. Så jeg vil gerne sige tak, fordi at I kiggede med. Det har været rigtig, rigtig hyggeligt, og det er super, at vi er kommet op i A, alle tre. Wow, det rimede. Og det, ja, og det er også nice, at vi har fået YouTube-rank. Så ja, gå ned og smid videoen et like. Det vil gøre mig rigtig glad, og så håber jeg bare, at vi ses en anden gang. Hej hej!